Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Han kan sætte nogle spillere af. Meget flink og sjov. Han har kommet med noget pondus, han har kommet med noget en masse selvtillid og en masse tro på tingene. Med mål, først og fremmest. To mål i to kampe, det taler vel pænt for sig selv. Og jeg videre til Bruninho, afslutning og en udligning FC Nordsjælland. Selvfølgelig har jeg lidt problem med sproget, men det er forhåbentligvis kommet. Hans engelsk er kanskje ikke den bedste, men hvad han siger i hvert fald, det er sjovt. Så ja, jeg har bare postet ting og sige om ham. Står du dernede og bagved og smågriner lidt, når han laver tunneler på de andre, sådan på de mest mærkelige tidspunkter, eller hvordan? Ja, selvfølgelig. Jeg var glad for, at det ikke er på mig. Men ja, selvfølgelig. Han er jo, skal man sige, en gadedreng fra Brasilien, som bare hygger sig og som bare elsker fodbold. Men et frisk pust. En glad dreng, som nyder det, kan man se. Der er lidt den der brasilianske kultur om, selvfølgelig. Han kommer også fra Brasilien, selvfølgelig, men der er lidt den der sambo over ham. Så det, jeg synes, han er tilført holdet meget, meget positive ting. Så vi er glade for ham. Har du lært at danse samba endnu, så, når I scorer et mål måske? Faktisk ikke. Jeg er meget dårlig til at danse, men han har sat sin brasiliansk musik på i omklædningsrummet, så det høres faktisk godt ud, og jeg kan lide det, men jeg må prøve lidt med samba-dans, der ikke fungerer så godt hittil. Også til træning, når man kan se, at han lige pludselig laver et sakspark, så står man og tænker, okay, der er lige det ekstra der, så jeg synes han tilfører holdet rigtig, rigtig meget, og som sagt, giver ham et halvt år, så tror jeg, det ser rigtig, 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 rigtig godt ud.